Velkommen til Lokal-TV fra Multimedieklubben her i Nykøbing Falster. I dag fortsætter vi vores lille udsendelsesrække med optakt til festugen og skal tale med Carsten Petersen fra Lolland Falsters Folketidende. Det er ham, som der samler alle trådene på selve festugen og får det hele til at gå op i en højere enhed. Derefter skal vi besøge Korselitse, hvor man lavede en mile og brændte den af som i gamle dage. Og til sidst i dagens program skal vi til Pumle Nakke, hvor traktørstedet ligger. Det er ved at falde i havet og skal flyttes længere ind i landet. Velkommen. Vi befinder os på kulturforsyningen her i Nykøbing Falster. Det er herfra, at underafdelingen af festugen Kulturklasse løber af stablen. I sidste uge havde vi interview med Bo Otterstrøm, som er koordinator på netop den del af festugen. Her på kulturforsyningen holder vi også til Multimedieklubben. Og vi er jo også aktive under festugen, dels med at optage, hvad der sker i løbet af hele ugen. Og det vil vi bagefter sende på tv og på nettet. Men vi er også aktive på den måde, at vi stiller op med vores sendervogn på torvet her i Nykøbing og optager, hvad der sker i løbet af dagen. Der kommer en masse lokale bands og skal optræde, men vi skal også tale lidt med publikum, turister, gæster osv. Så det bliver en rigtig hyggelig dag. Så kom op på torvet, og det er onsdag den 1. august, og vi er der fra cirka middag og frem til kl. 22 om aftenen. Tilbage til programmet i dag, hvor vi skal have et interview med koordinator på selve festugen, Carsten Petersen, som til daglig er at finde på Lolland Falsters Folketidende. Det er Carsten, der står for at samle alle trådene og få lavet alle de her arrangementer og få tilladelse osv. Ja, altså op til en festuge, der, jeg tror aldrig, at tingene falder 100% på plads. Der er altid masser af løse ender. Men i det store og overordnede træk, så har vi fuldstændig styr på tingene i øjeblikket. Og musikken er bestilt, og vi går i gang med at bygge scenen op den sidste weekend i den her måned her. Og det ser fornuftigt ud allesammen. Det eneste, der ikke er så godt, det er jo krisen over landet og økonomien, og det vil sige sponsorkronerne, de hænger ikke så løs, som de plejer at gøre. Og vi er sådan i den situation, at vi har jo udgifter på langt over 1 million, og pt. Har vi indtægter lige under 1 million, så vi står faktisk med et underskud på 90.000 kroner lige her nu, som jeg skal prøve at se, om jeg kan få skaffet sammen. Jeg har en 14 dages tid nu, så nu må vi se, om det går. Men netop økonomien, lad os kigge lidt på den, fordi der er jo mange, der er gået ind og givet tilskud og sponsorater osv. Hvad er det, der får festugen til at løbe rundt? Hvor kommer de store penge fra? Jamen man kan sige, at det største beløb, det kommer fra Guldborgsund Kommune. Og det lyder meget stort, det er 396.000 kroner, men det dækker faktisk ikke andet over, at når vi har købt lyd og scene og sørget for sikkerhedsforanstaltninger, kort sagt alle de faste udgifter, der er forbundet med en festuge. Og så når man siger en festuge, det er så ret mange mennesker, de ved jo ikke, at den såkaldte sommerunderholdning, som det der er kendt under begrebet torvjazz, det er jo også en del af Nykøbing Falster Festuge. Og hvad der også er en del af Nykøbing Falsters Festuges opgaver, det er, at den mundtlige Guldborgsund Kommune eventkalender, som udkommer til forskellige steder her, hvor foreningerne kan markedsføre deres aktiviteter, det er også en ting, vi skal gøre. Og det skal alt sammen laves ud af de 396.000 kroner. Så set ud fra festugens synspunkt, så er vi faktisk i en situation, at når vi står klar til at gå i luften, og vi har scene og lyd og lyser det hele på plads, så har vi ikke nogen penge til at købe musik og underholdning for. Hvor kommer de penge så til underholdningen? Der er vi så heldige, at vi har noget, der hedder ølsalg op på torvet. Det har vi jo så kunne som foreninger, og det er os, der står bag festugen. Vi har så kunne sælge den ydelse til Claus Roskvist op fra butik nummer 17, Sandvis og Isbar, op på torvet, sammen med Tina Jensen ude fra Hotel Falster. Så de har givet og købt et pænt, eller lagt et pænt stort beløb for at have ølsalget. Og det er jo derfor livsvigtigt, at de mennesker, der kommer op på torvet og nyder i anførselstegn den gratis underholdning, at de sørger for at bakke de to personer op. For ellers så står vi med hårde i postkassen det næste år, fordi hvis ikke de får deres penge hjem via ølsalget, så har vi jo heller ikke noget at sælge til næste år. Men udover de to, så har vi jo så heldigvis haft god opbakning fra mange andre sponsorer, og man kan jo se navnene både på festugeplakaten og i vores program.
Men uden dem, så var der absolut ingen festugen. Så det vil sige, at det er også erhvervslivet, der går ind og bakker op om festugen? Det er det i allerhøjeste grad. Det er jo Cityforeningen i Nykøbing Falster, som har søgt og fået festugen af Guldborgsund Kommune. Og de har så rent teknisk givet den videre til Lolland Falsters Folketidende, som så står for det rent administrative. Der Cityforeningen, de medlemmer, der sætter det, de skal jo primært passe deres forretning. Og de har bakket rigtig meget op. Eksempelvis er det jo Cityforeningen, der står for hele mandags- og fredagsunderholdning. Der har festugen faktisk fået underholdning for jer gratis. På samme måde kan man jo sige, at vi har vores onsdags under i år, hvor vi har sat fokus på de unge mennesker fra Lolland Falster. Talenterne, massen er hernede, og det har vist sig efter, at vi gik sammen med Kulturfabrikken og Kulthus, at der har vi jo set, at der er et kæmpe flow af unge mennesker på Lolland Falster, også ældre for den sags skyld, fordi de så flyttede fra landsdelen. Men så de kommer alle sammen tilbage, og hele den dag, det er faktisk gratis underholdning, så der vil jeg meget, meget stærkt anbefale folk, de kommer op og kigger, hvilken talentmasse vi har nede på Lolland Falster. Vi er andet end fødevare. Og nu for lige at vende tilbage til omkring det her med at koordinere hele festugen, det er jo et nyt regi, at Folketidende og du er kommet ind som projektleder på det. Så det er jo meget nyt for dig. Hvad har været den største udfordring i at samle alle de her tråde? Den største udfordring for mig, det er nok at være lige pludselig at stå i rollen som den praktiske gris. Jeg har jo 18 års baggrund at sætte med i festugekomiteen, da den lå i et andet regi, og jeg har også været formand i et par år. Men jeg må sige, at jeg har fået stor respekt for de mennesker, som har været projektleder og stået i spidsen for festugen, fordi det personligt kom tilbage på mig, at der var så mange ting, og festugen var så anerkendt. Den er faktisk mere anerkendt ud for Lolland Falster, end den er på Lolland Falster. Vi har fået så mange henvendelser fra musikere og fra impresario, og alle opspå, der er noget af det her Nykøbing Falster festuge. Og ikke mindst foreningsliv hernede på, vi er specielt Guldborgsund Kommune. Vi har haft kæmpe store kontakt til masser og masser af foreninger, som har budt ind, og det vil man også kunne se i programmet, at de er med, står på torve og står alle mulige andre steder hen i byen. Så der er rigtig mange organisationer, hvor man kan sige, at det er jo nok den allerstørste forskel, der er på Nykøbing Falster Festuge og for eksempel Vordingborg Festuge. Og Vordingborg Festuge er bygget meget omkring musik. Der er Nykøbing Falster Festuge, der er virkelig mange foreninger ind over der, og med til at give deres besøg til festuge. Og det er vi dybt taknemmelige for, selvfølgelig. Ja, man kan også se, når man kigger i programmet, som nu er kommet på gaden, at det er et meget bredt og alsidigt underholdningsprogram, der er. Alt muligt kulturelt, musik osv. Meget foregår på torvet, men der er også en del, der foregår andre steder i byen og i kommunen. Men det er jo sådan så, at hvis man kigger på underholdning på torvet, så hver dag, så er der jo sådan en top-underholdningsting eller top-navn på torvet. Og vi kan jo prøve at lige gennemgå de forskellige dage. Det er jo her fra mandag den 30. det starter op. Og den første dag, der er jo meget traditionelt et dansk band, der spiller. Ja, det er jo Candice. Jeg tør roligt sige, at der er ikke nogen Nykøbing Falster Festuge uden Candice. Og det er så en af de bands, som vi er så heldige af. Cityforeningen, de køber til festugen år efter år efter år. Og Candice er jo uhyre populær. Og derfor har vi faktisk også, hvis du kigger hen over festugensprogrammet, der er ligesom sådan et lidt tema på, dag for dag har vi prøvet så småt i år. Og der starter vi så med det, vi kalder danspoppen om mandagen og med åbningen, og vi får besøg af vores sekretær inden fra altså den Lolland Falster ambassade inde i København. De kommer ned og åbner festugen sammen med John Breyer, vores borgmester. Så går vi til om tirsdagen, hvor det er lykkedes også at få TV2 Charlie med deres Søg med arrangement hernede. Så der kan alle komme op og give deres besøg med og sætte op på torvet. Og det skal jeg huske at sige, jeg har fået så mange opringninger på det, men det er gratis at komme ind op på torvet. Men der er mulighed for at købe en sædeplads, så længe der er stole til det. Og det skal man købe op ved ølvognen op på torvet i forbindelse med sommerunderholdning eller på selve dagen. Så går vi til om onsdagen, som vi tidligere har omtalt, at der sætter vi simpelthen fokus på al den talentmasse, vi har inden for musikbranchen hernede på Lolland Falster. Claus Meyer sætter jo meget fokus på os omkring inden for fødevarene, så nu har vi valgt at prøve at sætte fokus på det inden for, hvad vi har af unge musikere. Så hele den aften, den er sådan set tillagt det lidt yngre publikum. Og så har vi jo igen i år været så fantastisk heldige at få Radio Sydhavnsøerne med, at de kommer med deres koncert. Jeg ved fra sidste år, at det var absolut festugens clue sidste år, og jeg kan roligt love med de navne, der er programmet i år, så er selve aftenen bliver endnu bedre end sidste år. Det er simpelthen det ypperste inden for den danske musikscene, vi får præsenteret der. Så går vi hen til om fredagen, og der er det jo så Cityforeningen, de har late night i deres forretninger med åbent til kl. 22, så den står sådan set i handlens tegn. Men ikke desto mindre, så er det lykkedes Cityforeningen ved det, at vi var meget forudseende, så allerede sidste efterår, der tegnede vi kontrakt med et band, der hedder Puls. Det er dem, som har vores danske skønhedsekspert Skue Rohre fra Amerika med på en af deres musikvideoer.
Dem har vi simpelthen været så heldige at få hyret, og de er lige kommet med en ny CD, så det, der bliver en rigtig god aften der. Og så slutter vi af om lørdagen, og der, det gør vi sådan på den, det er sådan lagt op til, at skal være sådan et godt gammeldags asfaltbal, hvor man skal ud og have sig en sving op på torvet. Vi samarbejder med restauratørerne, påtænker vi at få sat lidt langbo op, så man kan komme og sætte sig ned og få lidt at spise, så det måske kan sådan gå hen og blive sådan lidt tysk øl, bierstube, hvad skal man sige, afslutningsparty, vi skal have det op, og vi har købt nogle bands ind. Og der er specielt The Pauls, som kommer og slutter af på aftenen der. De er coole, skøre jyder, og de er vildt populære, i hvert fald i Jylland. Og nu tænker vi, vi kan også nok få dem til at blive populære hernede på Lundfaste. Og nu var det jo så torvet, vi gennemgik her med de forskellige bands, der spiller. Der sker også en masse på kulturforsyningen, som jeg også talte med Bo Otterstrøm om i sidste uge, og der sker lidt rundt omkring i kommunen. Men der er jo flere røster, der har været fremme om, at der ikke er nogen sådan store navne ved den her festuge, og hvis man kigger på andre byers festuger, så er der måske nogle større topnavne. Og man kan jo nok regne ud, det er økonomien, som har en del at sige der. Hvad skal der til, hvis man skal kunne få større navne til sådan en festuge som her i Nykøbing? Ja, det er jo, som du selv er inde på, det er jo økonomien, der sætter begrænsningerne der. Der er ikke noget, vi heller vil, end at få kæmpe navn hertil. Jeg kan fortælle sammenligneligt, at der er Vordingborg Festuge for eksempel, som har pænt med store navn på, men de har så også et musikprogram alene, kun til indkøbet musik, der ligger på den anden side, 1,5 million kroner. Og som jeg startede med at sige indledningsvis, vi har ikke nogen kroner at købe musik for. Vi skal først ud og se, om vi kan få fat i nogle sponsorer, som vil være behjælpelige med at spytte i kassen, så vi kan få råd til at købe noget musik. Men til gengæld så synes jeg jo også, at alsidigheden, altså det gør jo ikke noget, at man ikke har topnavn. Altså det drejer sig om, det er jo, at man skal have en rigtig god og fornøjelig aften. Og jeg synes med det program, vi har sat sammen i år, der er ikke nogen, der kommer til at kede sig. Eksempelvis torsdag, fredag og lørdag inde i Hollandsk Gård, der har vi en kæmpe vinfestival, hvor der kommer tyske vinbønder op, og hvor vi sætter fokus på specielt, hvad skal man sige, delikatesseområdet fra Lolland Falster også, så man kan gå ind og få sig en smagsprøve af Lolland Falster, og man kan få lov til at smage på tyske vine. Og så skal man ikke glemme, at Cityforeningen, som bakker op omkring festugen ved at have sagt ja tak til at få den, er mandag, tirsdag, onsdag og torsdag, der er de ekstraordinært længe åbne i butikkerne til kl. 19. Så vi forventer jo, at hele byen, selvom det ikke er topnavn, men det er butikkerne har åbent, og man kan komme og gøre en god handel, og der foregår en hel masse ting på hver eneste gadehjørn. Og så vi slutter af med party på torvet hver eneste aften. Samtidig starter vi lidt tidligere, samtidig lidt senere. Jamen, så er det sidste spørgsmål, man sådan set kan stille, det er jo omkring vejret. Hvordan går vejret hen og bliver i festugen? Det bliver rigtig godt. Vi har testet det lidt på vores fredags-mandagsunderholdning, og indtil videre kan vi jo sige med 100% garanti, regnen er altid stoppet omkring en times tid før, at orkestret skulle på scenen. Det kan så godt være, at det har regnet lidt, når vi har pakket scenen ned bagefter, men der har altid været tørvejr, og det forventer vi også, at det bliver hele festugen. Du skal have mange tak. Selv tak.
Gange her. Så er vi jo godt i gang hernede. Vi prøver at lade den få fred lidt. Vi er nu hernede ved Pumle Nakke her, og det skal jo rives ned og flyttes lidt længere ind på grund af nedstyrtningsfare her ude ved stranden her i Hesnæs. Thank you.
Det var, hvad Nykøbing Falster Multimedieklub havde valgt at bringe i dag. Vi er tilbage igen i næste uge, samme tid. Tak for nu.